Hvad hensyn til laksen, der har man en udsætningsplan, hvor man fanger så og så mange laks hver mand en om året, og så og så mange over en vis størrelse. På Island, der har man en helt anden sammenhæng. Og der må man kun tage en laks med hjem, hvis den er større end 70 cm. Alle laks over 70 cm, de skal sættes ud. Det er første gang, jeg har hørt en lystfisker sige, at jeg har en eller anden. Så mit spørgsmål til dig er, har du undersøgt, hvis man indfører en lignende regel på hovedet, at du kun må skyde for eksempelvis 10 eller 12 ender op i brumsen, når man tænker på, at på Djursland, der nedlægges alle 70% cirka inden på deres egen af i året inden udgangen af oktober. Så en reduktion i nedskydningen af de store jordbær i brumsen, har I undersøgt det på LDC, og har kun analyseret det her forslag, der er kommet fra Udfolkningsrådet? Altså i... Du mener, hvis jeg forstår dig ret, det er, om hvad konsekvenserne ville være, hvis man havde en mindstemålsordning, sådan så dyrene de var fredet indtil de nåede størrelsen, hvor at de så måtte blive nedlagt, og så var det frit frem. I brunstperioden, ja. Ja. Ikke lige præcis i brunstperioden, og som sagt, altså igen, hvis vi regner bestandsmodeller, så kan vi ikke regne med takker, så regner man, at det er sagt, i alder. Det er også det, der er biologisk relevante parametre her. Vi havde jo det, vi kalder for trofémodellen, hvor vi så dybest set, igen teoretisk til, men bare for ligesom at illustrere, så sagde, jamen dyrene, vi holder dem sådan set, han er sagt på græs, indtil de er 8 år gamle, og derefter så, han er sagt, så er det frit frem, og så kan man så... Og det er jo så bare med et foretegn, undskyld. Ja, ja. Så, og det vil sådan set, han er sagt være, og det måde man også, han er, der bliver udtrykt på, ikke? Og det var sådan set, den hedder trofémodellen der, der så det viser, jamen så ville man kunne få voldsomt mange flere gamle hjorte, fordi så ville de blive høstet ved meget ældre alder. Det vil ikke være nogen naturlig situation, kan man sige. Det er jo ikke helt den samme situation, for her høster du jo. Vi kan ikke lige have en debat, der er høster du. Ja. Så vi går til næste spørger. Værsgo. Tommy Valby. Nu er der jo kommet et forslag fra National Jordbrugsgruppe, baseret på det senere hold. Og en af de der ting, de også kunne forholde sig til, det er, hvordan vi sænker havbrugsskabet på landbrug og de skader i skovbrug. Hvor i er de her redskaber, de ser på, så vi kan se, at det her forslag, det virker bare, at vi ikke går og har 4 uger måneders jagttid på jorden, ned til 6 uger med arealbegrænsninger. Der frygter jeg, at andelen af jorden vil stige, og den kan skulle flere hænder. Så jeg kunne godt tænke mig i forhold til den faglige vurdering, at se, om det er det her, kan skulle flere hænder. Tak for det. Altså som sagt, som jeg også har givet udtryk for, jamen det altså virkemidlet, der hedder reduktion af jagttiden for handdyr, det er et usikkert virkemiddel på den måde. Vi ved ikke, hvor godt det kommer til at virke, fordi vi ved ikke, hvor meget det kommer til at begrænse dyrenes mulighed for at gå på jagt. Så det må man prøve. Og igen, han har sagt, i forhold til, hvad det vil betyde for mulighederne for at skyde flere hen, det er lidt det samme. Det er jo, udover selve jagtsiden, så har det jo også noget at gøre med, hvor dygtige folk er lokalt set til at organisere de her hundejagter og kalvejagter. Så der ligger meget af, man kan sige. Så det som vi sådan set kan udgangspunkt i, det er, og det er jo det, man kan tage med i de her modeller, det er, jamen, altså, hvis vi reducerer de forskellige dødeligheder her, hvad bliver sammensætningen af de forskellige bestande? Hvordan vi opnår de her mål, hvilke virkemidler vi skal bruge, jamen det er langt hen ad vejen sådan, det er det er trial and error, men nogle af de her virkemidler her, de har ikke været prøvet før. Og det må stå som prøve, hvor godt de virker. Det er også derfor, det er så vigtigt at evaluere, fordi hvis det så ikke er tilstrækkeligt, så må man jo så enten finde noget andet i redskabskassen, eller i